Basse! Basse! Kom! Kom op, far! Ja, kom herop! Kom herop, far! Ja, det var godt. Ja, det var godt da. Ja. Ja, det var godt. Dejligt mus i skoven, ikke også? Ja. Ja, det er dejligt. Ja. Det er så dejligt herude. Ja. Og så en lille Freja tøs. Ja, du er en god tøs, ikke også? Ja, du er en god tøs der. Ikke også? Ja, du er en god tøs der. Ikke også? Ja. Ja, du er så en god tøs der. Ikke også? Ja. Ja, nu kommer Basse igen. Nu kommer Basse igen der. Ja. Her der. Her der. Hva? Ja. Det var godt. Ja, det var så godt da. Ja, det var så godt da. Hva? Ja. Ikke også? Så dejligt herude i skoven. Ikke også? Ja. Det er så dejligt herude i skoven. Ikke også, Freja tøs? Tøs den. Freja tøs. Ja, det var så godt da. Ja, her da. Du er så sød, ikke også?